Nej. Velkommen til den årlige generalforsamling i Venskabsforeningen Danmark, DDF Korea. Jeg synes, at vi har haft et godt år, og vi skal mindst have det lige så godt til næste år, stabilt og med nogle mange gode aktiviteter. Ikke? Jeg kom til at sappe over på en meget ubehagelig oplevelse. Et program om Nordkorea og den sindssyge mand, som er leder derovre. Det var en forfærdelig gang. Ja, Og så har jeg et punkt, jeg desværre også havde på sidste år, som jeg ikke rigtig gjort så meget ved. Det er et punkt, der hedder medlemsværgekampagne. Fordi vores økonomi er desværre jo ikke for god, det har den ikke været i flere år. Det skal vi have gjort i den nye periode, der kommer her. 우리 학교 동무들 지리야 우리 학교 동무들이 하나같이 순박해 의사도 모범 옷차림도 모범 모두 다 모범이야. Hvis I er interesseret i noget om Korea, så har vi et helt nyt bibliotek her, I kan få gratis. Altså, gå lidt tilbage, så du kan se boden, du kan se flagen og sådan noget. Du må gerne stå og kigge, for det er godt, at der er kunder i butikken. Så man kan gerne kunne se flaget og det der. Og se, det er en travl båd. Hej Henning. Hej. Hej. Hvad så, har jeg haft nogle diskussioner derovre? Hvor? Hvem taler du? Nej, det synes jeg ikke, jeg har været. Der har været nogen, der kommer og grine lidt af bøgerne og sådan noget. Det her det er jo faktisk afløserne for Land og Folk Festival. Og det var hver år en kæmpe festival, som vi jo trak 100.000 mennesker til. Det var en stor københavnerbegivenhed, som den her jo altså slet ikke kan måle sig med. Der havde vi gode tider. Der havde vi også godt salg. Der var mange gode diskussioner om Korea og så videre. Geir Petersen støttede os jo. Svend Augen. Ja. Tag det sidste nummer af bladet. Det er det sidste, simpelthen. Du kan prøve at se på bagsiden, kan du klippe ud og sende en og fornærme op, eller du kan male også, hvis du vil. Er I sådan en mellemfolkelig venskabsforening, eller støtter I op om det nordkoreanske regime? Eller? Ja, vi arbejder jo på flere niveauer, også på det mellemfolkelige, men også officielt støtter vi jo regeringen, eller i hvert fald udbredelse af kendskabet til deres politik. Vi synes, grundideen er rigtig flot, og det opbygger et socialistisk samfund. Hvad synes I noget med, at Nordkorea ikke må forlade Nordkorea? Det kan jeg godt se, det er der et problem, hvis det fortsætter på længere sigt, men altså omvendt tror jeg ikke, at styret kunne overleve, som folk bare rejste ud. Altså, fordi der er det jo stadig mange samfund, ikke? Ja, fordi man hører jo de her skrækkelige historier fra Nordkorea, ikke? Med undertrykkelse og arbejdslejre og folk, der rådner op i fangehuller. Jeg tror, det er propaganda, som har et sigte at presse, altså de får et internationalt pres mod Nordkorea, for i sidste ende at få styret til at falde. Det er det, USA ønsker, ikke? Nervøsiteten breder sig. Nordkorea, verdens måske mest utilregnelige regime, tester igen raketter. Nordkorea skræmmer altså hele verden med sine prøveaffyringer af raketter. Vi kan nemt gå imod det, hvis der kommer nogen, der vil spørge os vores mening fra pressen eller andre. Så det har ikke været endnu. En ting er, at vi skal videregive vores holdninger, men noget andet er, at vi skal fandme også informere, så folk, som ikke har de samme holdninger som os, kan sætte sig ned og prøve at sige, gud, der var måske lige her noget, som vi skulle interessere os lidt mere for. Ikke? Vi skal informere. Man har et forsvar, og det er vel alle vel enige om. Så er det jo ikke kun Kalashnikov, man har. Man har jo også nogle lidt mere moderne våben end det for at kunne forsvare sig. USA afprøver der masser af meget mere avancerede våben, så ligesom det kun er USA og den anden side, der har lov til at opruste.
Altså, Nordkorea er jo kloge nok til, at de vil jo ikke angribe noget land med musik. Det er for, at de skal have et tilstrækkeligt afskrækkende forsvar. Vi klarer, når vi er henne på det tidspunkt af året nu, at have fået indbydelse til årets socialistiske 1. maj på Blågårdsplads. Det har vi ikke fået endnu. Jeg ved ikke, hvad årsagen er, om det er fordi, at de bare er lidt senere ude i år, eller det er fordi, at man vil indkalde en kreds, hvor vi ikke er med i første runde. Og det ved jeg, Henning ved noget om det. Jeg tror i hvert fald ikke umiddelbart på det sidste, medmindre der er mange flere, man vil fryse ud, fordi i DKP er vi heller ikke, som jeg er orienteret, blevet inviteret endnu. Vi ved, at de kritiserede sidste år, det er SUF, Socialistisk Ungdomsfront, har du set det? Ja. Som er en slags ungdomsorganisation for Enhedslisten. Og de mener jo ikke, at vi skal med, og de vil have os frosset ude. De mener heller ikke, at der er socialisme i Nordkorea, så de kan slet ikke forstå, hvorfor vi skal være med der. Og det er vi jo meget uenige i. Vi har været med i næsten 40 år som en del af venstrefløjen. De skal jo ikke have lov til at smide os ud. Jamen, det skal vi heller ikke. Nej, det synes jeg stadigvæk ikke. Nej. Se, hvad sker der? Altså, er det kun os, der ligesom bliver frosset ud? Ikke? Så synes jeg ikke, vi skal give os udkamp. Nej, kommer jeg for sent, eller hvad? Nej. Så er det ind og se, om vi har lidt kaffe. Ja, jamen det er fint. Koldt vand er også godt nok, der. Kan jeg høre, når nogen der bryder ind? Skal jeg så bare... Det får du at vide. Ja, så får jeg at vide, at jeg skal stoppe. Jeg kan ikke bare tale videre. Altså, ja. Det finder vi ud af. Ja. Ja, goddag. Det er Folks Radio. Ja, foreningen blev stiftet i 1968. Der var jeg en ung mand på 18 år. Dengang var der jo ungdomsoprør og mange progressive mennesker. Det blev progressivt, der blev venstreorienteret og fik øjnene op for, hvad der foregik, ikke kun i Danmark, men ude i den store verden. Blandt andet Vietnamkrigen. En, der hedder Christian Amby, som var vores første formand. Jeg blev første formand i 1982. Altså, han var i kontakt med nogle koreanere, som kom på besøg. Det var ligesom det, der startede det. Men det første år, der havde vi en stor succes, og der blev mange medlemmer, vi var helt op på omkring 500-600 på de første 5-6 år. Men nu i dag er vi kun nede omkring 100. Der kom jo hele den periode med glasnost og alt det i Sovjetunionen. Der var jo stor opbrud på venstrefløjen i Danmark, og så var man pludselig til afstand fra man tidligere har stået for. Og mange, der tidligere var støtter, for eksempel både Socialdemokrater og SF, også i Folketinget, de vendte ligesom ryggen. Der havde vi jo sådan en nedtur der, men vi synes selv, vi har bygget det godt op igen siden. Jeg siger mange tak til Anders Christensen. Men der var ikke nogen, der ringede ind, men det er jo... Det er, som jeg sagde til dig før, det er nu ikke så ofte, at nogen ringer ind. Det er det faktisk ikke. Det er jo ikke, det siger 413. Det har vi ikke haft mulighed for før, når vi kommer. Der er altid nogle andre ting, så er vi fuldstændig en smal stribe, jo. Det kan ikke være flottere, den plads, vi har. Men det er velbestykket indtil videre. Der kommer mange mennesker, synes jeg. Og I er jo altid en time før, så I får den bedste plads, men sådan er det jo. Men vi har til gengæld større flag end... Ja, det må vi har det suverænt største solidaritetsflag. Du kan sige, at de små flag, det ligger dernede. Der er også nogle andre størrelser. Ja, okay, der er også nogle helt små. Det, der også er det interessante ved det kubanske uddannelsessystem, det er det her med, at de har 50% praktik og 50% teori. Og for eksempel byerne forsyner sig i vid udstrækning med grøntsager fra de økologiske byhaver. Altså inde i byen i Havana for eksempel, tæt ved Revolutionspladsen eller hvor som helst, der kan du pludselig se marker,
med det er også Korea. grøntsager, som Ja, det kender vi godt. de høster 4 gange om året, ikke? Og så små udsendelser. Altså, vi har et brev her fra Enhedslisten og SUF, som er meget brutalt, det er meget barsk efter min mening. Under overskriften Socialistisk første maj uden venskabsforeningen Danmark, DDF, Korea. De taler om en atompolitik i Korea, som bliver brugt aktivt politisk, og de taler om militariseringen i Nordkorea. Det er hæren, der favoriseres, mens resten af befolkningen ikke kan brødføde sig selv. Hele personkulten om Kim Il-sung, som de mener er forkert, og hans søn, der har overtaget magten, og venskabsforeningen, de støtter det alt sammen. Og de omtaler venskabsforeningen som nikkedukker og efterplapre og så videre, og så videre. Utroligt. Og det eneste, hvis de skal kritisere sig selv, kan de kun kritisere, at de ikke for længe siden har taget det her opgør med venskabsforeningen. Det er jo klart, der er jo ingen, der går ind for atomvåben. Vi er jo alle sammen modstandere af det, så det er jo ikke sådan, at vi siger, at venskabsforeningen, vi støtter Nordkorea og deres atomvåben. Hele Korea skal være en atomvåbenfri zone, fredszone, ikke? Ja. Og det gælder selvfølgelig også, når man taler om det, de amerikanske A-våben i Sydkorea, som har været der i mange, mange år. Forskellige sprænghoveder har de der i forskellige størrelser, cirka 100 stykker, fordelt over hele landet. De har jo det, som mange kalder en persondyrkelse, har store statuer, billeder osv. Men det er jo noget med, at i Korea, der har man jo sådan et begreb med landsfaderen og sådan nogle ting. Så hvis det var en helt fremmedartet kultur, som vi opfatter det som, altså tror ikke, man kunne påtvinge, trække det ned over hovedet på befolkningen. Det er naturligt i den del af verden, at der er en stor leder og en landsfader. Og så er det fremmedartet. Det er meget anderledes. Og så er det let for USA at så opdægte sådan nogle myter og demoniseringer. Så tænker folk, når de har fået tilstrækkeligt mange i overvis, så tænker de, det er sgu nok rigtigt, der er nok noget om det. Og så er det lige der, de vestlige medier og USA vil have, at vi skal være. Der har vi en stor opgave at gøre opmærksom på det meget store ukendskab, der er til Korea i hele taget i den danske befolkning. Der er mange udløste ting i Korea stadigvæk. Så er det jo sådan, at USA er stadigvæk til stede med permanent stationerede tropper, 40.000 tropper i Sydkorea, med alle moderne, alskens moderne, up-to-date masseødelæggelsesvåben. Og det er de meget, meget generet over i Nordkorea, og de føler sig meget truet af. Og det har de også været nødt til at anskaffe A-våben, som de betragter som, at det er den eneste garanti. Altså, de har jo sejret ved, at USA ikke har angrebet dem endnu. Punkt B, det er reception på den koreanske ambassade.
i anledning af Kim Il-sungs 94 års fødselsdag. Jeg har sendt en lille notits om det til arbejderne om det. Den har jeg altså sagt nej tak til, for de synes ikke, at man skal sådan fejre afdøde personers fødselsdage. Det 100 år. Jeg må leva ut i 100 år. Jag visst ska leva ut i 100 år. Excuse me, may I take your time just 1 minute? My name is Anders Christensen from Denmark, from the Denmark DPR Korea Friendship Association. I made this document. This is a joint solidarity message. I hope that all of you will come and read the text and sign to support this joint solidarity message, which will be sent to Comrade Kim Jong-il, the leader of the Korean people. Det giver også noget, der er et billede fra en aktivitet, så kan man se den levende forening, den er aktivitet, nu er det der, og de optræder sådan der, og nu gør det der, nu har de 1. maj, og nu har de en julemarked, og nu har de, og så videre, og så videre, ikke? Det er vist den ser Henning og dig og mig, vi tit er på de billeder. Nej, det er ganske tilfældigt. Måske skulle være nogle koreanske børn på et billede. Ja, det kan vi også, det har vi også taget masser af billeder. Ej, det er ganske tilfældigt, det er Henning og dig og mig. Ja, det er helt tilfældigt. Arbejdsopgave A, det er bulletin, og der er jo, altså, jeg kæmper med det. Det er jo lidt one-man-show nogle gange, og jeg er ikke færdig med det. Jeg ved ikke, om de andre kender, når de kommer hjem fra arbejde og har set tv-avis og fået lidt at spise. Så det er ikke så meget, man får lavet. Altså, da jeg var yngre, kunne jeg godt. Men det kniver lidt nogle stunder. Det er jo der, at sandheden ligger og kernen ligger. Foråret nærmer sig, vi har en have, og der er også noget fritid, man skal... Andet end arbejde, man skal passe. Nej, det er jo, hvis du skal have forklaring på det, så ligger det jo nok noget i den retning der. Vi vil godt starte med at ønske jer rigtig hjerteligt tillykke, fordi I er blevet så store. SUF er også blevet rigtig store. Vi er nu det største revolutionære ungdomsorganisation overhovedet, så det er jo super fedt. Demokratiet skal gå igennem alt, hvad vi gør. Her omkring 1. maj, der ville SUF København, eller SUF, ikke gå sammen med Nordkoreas venskabsforening i demonstrationen, og det bakkede Enhedslisten os heldigvis op om. Det er vi rigtig glade for. For vi vil ikke gå sammen med nogen, der undertrykker andre. Og det er sådan ligegyldigt, om det er USA's præsident, eller om det er en diktator i Nordkorea. Vi støtter aldrig op om nogen, der undertrykker andre. Og vi skal holde fast i, at vores fjender ikke nødvendigvis er vores venner. Det er super vigtigt at huske, og det burde være almindelig rød fornuft. Som så
Hvorfor går du ind for solidaritet med Nordkorea? Nordkorea er et diktaturstat. Jo, fordi jeg mener, at dialog er den bedste vej frem. Og hvad kan man ellers sige? Ikke? Altså, vi kan ikke gøre os ansvarlige over for de ting, der foregår i Nordkorea, uanset om de er positive eller negative. Vi kan kun insistere på vores ret til at være solidariske med et samfund, en nation, som er blevet udstødt af verdenssamfundet, og det er det. Og hvis man ikke kan finde ud af det på venstrefløjen hos nogle unge brugshoveder, så må de kraftedeme få en lektie i, hvad international solidaritet er. Helt ærligt, ikke? Det skulle være dem, ikke? Ja. Det var fint ud. Nå, men det tager jeg nu. Tak for det. Det er godt. Hej. Det er Anders. Det er Henning. Vi har i DKP på forhånd opfordret Enhedslisten og SUF til at trække deres ultimatum. Omvendt har de jo så bedt os om at tænke over konsekvenserne af at kræve venskabsforeningen med til Socialistisk 1. maj. Det medførte så desværre, at SUF og Enhedslisten de valgte at opretholde deres ultimatum. I DKP der valgte vi at blive arrangementet under protest helt bestemt. Men på baggrund af det ultimatum, der valgte en lang række organisationer at trække sig fra arrangementet. Rent fysisk, der udvandrer fra det her forberedelsesmøde repræsentanten fra det iranske Tudeh-parti, fra DKPML, fra International Forum, fra Demos og fra Kommunistisk Samling. I alt 6 organisationer valgte at trække sig fra arrangementet. Jeg synes, det er flot, at der er altså flere, der er gået i solidaritet med os. Det synes jeg, det er ikke gået stille her. Altså. Nej, altså... De har bare troet, det, og så kan de bare lige værfte. Det betyder på, at der er et eller andet galt i det hele taget i den bevægelse, ikke? Og det er ikke en sund bevægelse. Det er dybt ulykkeligt for den københavnske venstrefløj. socialismen, og vi vil den anden verden. Når man kommer til Socialistisk 1. maj, så ved man, at de mennesker, der har fundet vej, de mener det faktisk. Når man kommer over i Fælledparken, så kan man godt være lidt i tvivl, hvor hjertet ligger, og hvor mange der mener det. Men vi er jo blevet formentlig adgang til Blågårds Plads. Ja. Ja, det er jo... Vi har jo heldigvis rød første maj i Fælledparken, og det bliver så mindre stressende, når vi skal til Blågårds Plads først. Ja. God 1. maj. Første taler på listen, det er Henrik Stammer Hedin, som er formand for DKP. Værsgo. Man deler ind i gode og onde. Derfor er det uheldigt, at de, der arbejder for venskab med et af de lande, der brændemærkes af imperialismen, ikke kunne få lov til at være med her i dag. Det kunne de ikke, fordi nogle af os ikke havde modet til at træde op mod ensretningen. Fordi nogle af os savnede den politiske modenhed til at undgå at falde i den fælde, der var sat for os. Det drejer sig ikke om det pågældende lands politik eller samfundssystem. Det drejer sig om, at imperialismen søger at isolere det land, at få os til at føle fjendskab mod det, og at de lande, imperialismen udnævner til slyngelstater, at de lande berøves sympati og allieret i en kommende krig.
Hvis du skal have noget om Korea, så har vi vores bulletin her, det kan du få. Det er gratis. Du sidder i noget med Korea, så kan du læse. Vi har ikke fået ret meget ud af det herinde. Vi er ikke så godt eksponeret. Nej. Det er vi altså ikke. Hvis du sidder i Korea, så har vi vores nye bulletin. Det er helt nyt, kan du se. Hvis man bare åbnede op, så ville der være mange, der rejste ud. Altså, så tror jeg, at systemet vil bryde sammen. Det kan det ikke bære, som det er nu. Og så på bagsiden, der kan du klippe ud og sende ind og få nærmere oplysninger eller maile. Det er socialistisk demokrati. Der er også et borgerligt demokrati, som vi har i Danmark. Det er noget andet. Tag det bare, hvis du er interesseret, ja. Nu Nordkorea er jo specielt, fordi det er jo en pressesituation. Det er jo klart, at på den måde er der meget kontrol og styring og sådan noget. Så demokrati som helt frit og sådan noget, det er det jo ikke på den måde. Det er du ret i. Men jeg synes, at det er jo ikke det vigtigste. Det vigtige er jo, at de får det op at køre. Det er et område, der er ude af USA-imperialismens kontrol. De kan gøre det på en fri måde. Udvikle samfundet, kollektivt osv. Hvis du er interesseret i noget med Korea, har vi vores blad her, du kan få gratis. I dag står vi her sammen om vores idé. I dag lover vi hinanden fortsat at kæmpe for det stærke fællesskab. Vi skal kræve et samfund, der bygger på solidaritet, også med resten af verden. Internationale solidaritet. Styrk den internationale solidaritet. Styrk den internationale. Og det, der sker lige her uden for din dør, det er ikke bare drengestreger. Nej, det er noget, der kaldes oprør. Så lad vi Frankrig vise vejen frem for vores solidaritet. God 1. maj! Jeg er medlem af SUF, dem der ikke kan lide jer. Jeg vil lige komme over og snakke med jer. Jeg synes ikke, man kan smide jer ud af Blågården, uden at have debatten med jer, vel? Det er begredeligt, at debatten kommer efter, at vi har smidt jer ud, ikke? De bliver svinet for ikke at gennemføre en enhedstradition. Ja. Men det var på hvilke præmisser. Hvorfor jeg tror, det er vigtigt, at vi snakker sammen. Ja. Det er noget hippieagtigt. Men altså, det er det, der skal til i SUF, for at vi kan lave 1. maj sammen. Modstanden virker så massiv, så jeg har svært ved at tro det, men nu må vi se. Ja. Du tager det op. Ja. Din komité. Ja. Så snakker vi sammen. Og så ser vi en kæmpe debat. Og der sørger jeg for, at alle fordommene, alle USA-løgne, de kommer op. Hvis det lykkes vi er at kunne bruge sandheden som det eneste argument, og vi bare bliver bollet under jeres argumenter. Nå, det ved jeg ikke. Ja. Så er det fedt, fordi så siger vi, der kommer der undskyldning til vi. Undskyld, vi går i 1. maj sammen næste år. Især efter murens fald. Der er der nogle ting, som jeg lige skal snakke om. Jamen Anders, det er jo den slags. Altså, vi er jo nødt til at tage diskussionen, og jeg tænkte, du er bedre til det. Ja, det er også. Jo. Fordi han siger, at det er nogle ting, som jeg synes er rigtige. Jeg går heller ikke ind for diktatur, vel? Nej, det ved jeg godt. Det gør han og dig. Vi finder ud af det, så ja. Nok en gang venter verden i spænding på Nordkorea. Spændingen stiger på den koreanske halvø efter, at Nordkorea har truet med at gennemføre en atomprøvesprængning. Brede reaktioner på Nordkoreas atomtrussel verden over. I går meddelte landet, at man er klar til at gennemføre en atomprøvesprængning.
모든 성과는 위대한 용도자 김정일 장군님의 빛나는 용도의 결과입니다. 그러나 오늘은 이렇게 보시는 것처럼 일하기도 좋고 살기도 좋은 사회주의 문화농촌으로 훌륭히 Proposed toast for the fancy cuisine of 2 people and for the great leader Kim Jong-il. I'm sure that you know very much that we are so much supporting you and expressing solidarity with you people. We are coming here to give our full support to the way chosen by the Korean people itself. Jeg har givet vinylbelægning til gulvene, som trænger til at blive udskiftet her i børnehaven. Og så har vi givet sådan noget her loftbelægning, som også trænger til udskiftning, som I kan se deroppe. Så har de fået en fryser. Det røde vinyl udenfor det har vi også leveret. We are very glad to have opportunity to hand over humanitarian assistance from our money collection in Denmark. We do it in feeling of a concrete activity of solidarity and friendship. Ja, de har sprunget en atomprøve. Ja. I går morges. Der er en del omtale, når vi kommer hjem. Hvad er sådan ting, der svarer, når de siger det? Ja, den skal jeg lige tænke over. Men mange i den offentlige opinion vil betragte det som, at det er en forværring ved, at Nordkorea er den mere, der har det. Ikke? Altså, det er jo et skridt i den forkerte retning, jo flere, jo farligere er det. Ikke? Og de tænker jo ikke på Nordkoreas situation. Ja, to var i Sydkorea. Ja. Amerikanerne, de har med karakter. Ja, det må vi bare ikke tale om. Der skal vi lukke i. Og det er lykkedes helt for USA at få det gennemført. Altså, der er ingen i den borgerlige presse, hverken i Danmark eller Vest. Jeg spørger, hvor mange der er i Sydkorea. Nej, der er ikke nogen, der borer i det emne. Nej. Det er jo det, som foreningen skal lægge væk på. Det skal afskaffes både nord og syd, og det bliver en atomvåbenfri fredszone her i hele det var første gang i verdenshistorien, at der blev nedlagt nogle atomvåben. Ja, men det er noget hyggeligt. Det er der noget skidt. Det er der noget skidt. Ja. Det er det. Ja. 미국이 우리에 대한 그 압력이라든지 우리에 대한 미국의 그 영향이 없다면은 우리에게는 위협이 없다면은 우리에게는 단 한 발의 핵 미사일 자체도 필요 없다. 미국의 세계 선전 수단들이 이제 거의 독점하다시피 하고 있는 조건에서 이걸 이 진의도를 이거 진실을 어떻게 세계 많은 사람들한테 알려주는가 하는 게라고. 이런 측면에서 위안자선을 비롯한 이 주의협회의 활동이 아주 우리 민족 투쟁에 큰 공로가 된다고 생각합니다.
man kan frygte, at det som forening kan der komme sådan en reaktion og sige, hvordan kan I have noget at gøre med nogen, der atomopruster? Vi må arbejde hårdt på det, og så må vi jo se, at vi slår igennem. Det er jo ikke sikkert, at vi kan 100% slå igennem den borgerlige presses betonmur, men der får vi en opgave, tror jeg. Ulla, hvis du har glemt dagsordenen, så har jeg altså en ekstra her. Det har du også. Nå, skal vi gå i gang?